Er I en rigtig stor familie, som kæmper med at få vasket tøjet, fordi det altid hober sig op? Med den her vaskemaskine fra Bauknecht kan du klare tøjvasken i et snuptag, for du behøver faktisk kun at sætte én vask over, hvor du tidligere blev nødt til at sætte to vask over. Det lyder nemt, og det er det bestemt også. Den er rigtig miljøvenlig, og så har den faktisk også automatisk sæbedosering. Med den her autodosering slipper du for selv at påfylde vaskemiddel, hver gang du skal vaske, da det sker helt automatisk. Sæben bliver doseret ud fra det valgte vaskeprogram, så der ikke bliver brugt for meget til den pågældende vask, du skal i gang med. Så i vores optik har Bauknecht her produceret en rigtig lækker og utrolig lydsvag vaskemaskine, som også har en rigtig holdbar, kulfri motor. Og den får du faktisk også livstidsgaranti på. Motoren, der sidder i maskinen, er en sendmotor, som gør, at der er færre vibrationer end på en almindelig vaskemaskine. Inden ved tromlen finder du også en lækker belysning, så du får et bedre overblik over det, du ligger i maskinen. Som en ekstra bonus, så får du også Be Live-funktion. Med den her funktion kan du slutte maskinen til wifi, og på den måde kan du via din smartphone holde øje med maskinen, hente informationer om vaskestatus, indstille og starte et program, og du kan også ændre eller nulstille et kørende program. Maskinen leveres med en sokkel, som gør, at den kommer op i en god arbejdshøjde. Maskinen har derfor en standardhøjde på 85 cm, men med soklen vil den være 1 meter høj. Husk at måle efter, at maskinen passer ind hjemme hos dig, og er du i tvivl om noget, så sidder vi altid klar til at hjælpe dig på telefonen.